Det døde land er en science fiction serie på 3 bind, som handler om Jonah, som vokser op i en landsby op i bjergene, som er meget primitiv. Det viser sig undervejs, at det samfund, der er deroppe, det er nogle overlevende efter det store sammenbrud. Men der er rigtig mange hemmeligheder, og der er rigtig meget, Jonah ikke får at vide. Jonah er meget begavet og meget kreativ og meget musikalsk, men den slags kvaliteter er ikke velset i det her samfund, fordi det her samfund det er blandt andet skabt af en masse tidligere videnskabsfolk, som mener, at det, der er gået galt i vores tid, det er, at mennesker har haft alt for lang tid og alt for god tid til at opfinde sære ting. Så det handler om, at hvis mennesket skal være lykkeligt, så skal de arbejde hårdt og bede til den almægtige 5 gange om dagen, og ikke beskæftige sig med at lave noget nyt. Så Jonah han er meget presset der. De 3 bøger kommer til at handle om, at han må forlade landsbyen, og han kommer ud i grænselandet, hvor det er krigsherrerne, der hersker. Men hvor hans kapacitet, fordi han har faktisk lært at læse, og det er der ikke så mange, der kan, hvordan han kan udnytte det. Bøgerne er skrevet på baggrund af dødsmetalmusik, som jeg blev introduceret for af min søn, da han som 15-årig begyndte at høre det, og min første reaktion var jo, og jeg blev meget forskrækket. Men han er en meget velafbalanceret ung mand, det har han altid været. Så jeg spurgte ham, om han ikke ville fortælle mig, hvad det var, der fascinerede ham. Og den rejse ind i det univers blev meget optaget af, at det er jo noget af det, kunst kan. Det er, at det kan give os adgang til nogle universer og nogle stemninger og nogle følelser, som vi ikke kan rumme i vores hverdag, fordi det er for farligt eller for smerteligt. Og dødsmetalmusikken har den samme, den har det der mørke, hvor der ikke er noget lys, ikke? Og som vi jo alle sammen er bange for, den der kaosfornemmelse, at alt er opløst, og der er ingen regler, og alt er destruktivt. Så det, der skete for mig, det var, at jeg første gang blev rigtig bange. Og så kunne man jo godt gøre, som man har lært, sådan at sige, jamen, så må jeg bare tænke positivt. Men jeg valgte faktisk at sige, jamen, hvad er det? Hvad er det, jeg bliver bange for? Kan jeg skrive det frem? Så hele første bind, der er jeg faktisk siddet på en græsk ø på en balkon og kigget ud over det blående Middelhav og de svejende oliventræer, mens jeg har haft seriøs dødsmetalmusik i ørerne, hørt Opeth og Nile og Black Dahlia Murder og sådan noget. Ikke? Og det har været utrolig interessant at ture gå ind i det der univers. Og jeg tror også, man må sige, at når man har børn og unge mennesker, og man gerne vil have kontakt med dem, så altså, at forvente, at en 15-årig knøs skulle interessere sig for en 50-årig kvindes liv, det er nok ret ambitiøst. Så hvis jeg gerne vil have kontakt med ham, så kræver det, at jeg interesserer mig fordomsfrit for det, han er optaget af. Ikke at jeg blev hørt sige, at det er fantastisk. Det gjorde, kom jeg så til faktisk, og synes, at det var. Så for mig har der og, altså det har været en mulighed for at komme ind i et helt andet univers, end jeg ellers har bevæget mig i. Og jeg synes faktisk, der er blevet nogle meget, meget spændende bøger ud af det, fordi for mig kommer det meget til at handle om, hvad skal der egentlig til? Hvad er egentlig et menneske? Er det nok bare at overleve? Eller er det... Skal der mere til end det? Og jeg må sige, jeg var meget bange i starten, da jeg skrev, fordi jeg er meget bange for fremtiden. Ikke? Hvad bryder det hele sammen? Klimakatastrofe, økologisk katastrofe, krig, forurening, klimaforandringer. Altså, der er jo muligheder nok for dommedag. Ikke? Men efter jeg har skrevet den, så er jeg faktisk blevet meget mere rolig i forhold til det, fordi noget af det, som jeg har fundet ud af, fordi jeg laver altid rigtig meget research til mine bøger, for eksempel så var det en stor opgave at finde ud af, hvordan man skulle sætte verden i stå sådan for alvor. Og jeg tror måske, PET er optaget af min netsøgning, og hvad jeg har søgt på af bomber og den slags beskidte atombomber og pulsarbomber og sådan noget, ikke? Men det andet, jeg fandt ud af, det er, at jorden er, altså livskraften på jorden er faktisk utrolig stærk. Og det kan godt være, at det bliver en klode uden os, men kloden skal nok overleve. Og det har egentlig været meget positivt at få det ud af det. Så hvis man gerne vil tage en tur ud i det mørke og følge Jonah og hvordan han
for at samle stumperne af de hemmeligheder, som der ligger bag ham, så kan jeg varmt anbefale det. Og det er en læseoplevelse, som også har rigtig, rigtig mange voksenlæsere. Det er nok 15 år op primært, der er læsegruppen til den serie.